til den her video. I dag så skal vi lave make-up, og som I ved, så er det her jo Camilla Rasuks kanal, okay, lige når det kunne også så, fordi at os der skal lave make-up, så okay. So today, jeg elsker bare lipgloss, så det og det gør jeg også, men jeg har ikke nogen, og jeg make this video big thumbs up. Okay, så lige for at just give this video a big thumbs up and subscribe to this video. Subscribe to this channel. Jeg ved ikke, hvorfor vi snakker engelsk. Hvorfor gør vi det? Det gør vi. Okay, først laver jeg min læber. Hvad for en farve skal jeg bruge som tøj? Skal vi se. Okay, så jeg går med blush. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge til min læber. Jeg skal også bruge læber. Den der det er ikke så meget. Altså, jeg skal bruge concealer. Så jeg bruger den her til min læber. Jeg bruger concealer. Ikke mig. Jeg har et stort. Og den er så cute, og jeg skal bruge den. Så min læber ser flot ud. Og jeg vil gerne. Og man kan se det så meget for den. Se dig i spejlet. Skal du putte så meget på? Okay, hvor er min beauty blender? Hvad? Min beauty blender. Beauty blender? Ja, hvor er min beauty blender? Okay, den er lige tilbage, når vi har fundet den. Okay, så den er fundet. Woohoo! Yep. Og glædelig dag. Det var skønne min læber. Okay, men til den her video, så må I meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad vi skal lave til på den her kanal, fordi at vi læser altså et kommentar. Det kan være 24 challenge og alt muligt. Så det må jeg gerne gøre. Ja, og 24 timer i køkkenet og sådan noget. Og vi er sådan, at hun har en sådan Fatima, hun har en mascara her, og jeg har en her. Men hver gang jeg bruger mascara, så kan det ikke komme væk. Nej, jeg ved ikke, men ved hende kan det ikke komme væk, så okay, men se her. Er det min? Ej, er det min? Du er farvet. Ikke farvet. Og det er meget, man kan ikke mærke noget, når man har makeup på. Nej, ikke det her makeup. Nej, man kan ikke mærke det. Altså, det her makeup er virkelig lidt. Det her makeup mærke. Jeg kan. Men når man sådan får med det af med en vådserviet, ja, så er det, at den bruger sådan lidt. Så er det, at det føles ikke dejligt. Den er tør. Jeg kan ikke lide det makeup, så. Ja. Jeg kan bare ikke lide blushen. Den er alt for. Og det har det ikke bare makeup, okay? Men hvad nu? Jeg skal lige starte med at sige, at jeg hedder Fatima, jeg er 10 år gammel. Og jeg hedder Mona, og jeg er 6. Jeg bliver 7 i dag, og jeg... Du er 7 år gammel. Jeg er 7, ja. Og ja. Jeg føler, mine øjne er så røde i virkeligheden. Kan du se? Ja, lidt. Okay, men ja. Please give this video a big thumbs up. Hallo, har vi sagt det? Det må jeg lige skrive, hvor mange gange vi sagde det. Ja, mange gange. Hvor er min lipgloss? Ja. Ikke bare så vild. Okay. I don't care about your makeup. Jeg sagde lige på engelsk. Au. Du har ikke så meget af det her. Færdig med min makeup. Er du virkelig færdig? Ja, færdig. Jeg er færdig. Og så en lille så her. Okay, så er du snart færdig? Snart. Hvad vil du? La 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 la.
Nej. Okay, så please, det her det er vores første video her på Fabelisen Rasmus kanal. Så please, like den her video. Og vi må ikke lave slime-videoer, men det vil jeg. Ja, men vi kan i hvert fald lave 24 timer challenge. Kan I lide mine læber? Skriv det lige i kommentaren, kan I lide hendes læber. Helt ja. Okay, så Okay, hvad skal jeg nu til? husk subscribe. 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 Okay, skriv lige noget i kommentaren, hvis vi skal lave en subscribe sang. Og Subscribe og like den sang. her Ja, den er god. lipgloss. Okay, jeg ved det, imens du laver din makeup, så kan jeg bare prøve alle de der lipgloss. Alle de der mini Pas lipgloss. på. Der er ikke noget for det. Nej, okay. Okay, så først starter vi med den her. Jeg elsker det guld. Jeg kan ikke. Er du færdig med din makeup? Nej. Det var jeg kan bare lide guld. Normal lipgloss. Det her er lipgloss. Jeg sagde normal lipgloss. Okay, færdig med Jeg prøver læberne. bare alt muligt. Færdig med læberne. Okay. Den er brun. Når man tager 2 lipgloss på læberne, så bliver det lidt varmt. Så man gør lidt sådan her. Men så man bruger hænderne til at give luft. Okay, den her den er ikke flot. Det er altså den her, den er brun. Det er sejt. Man kan ikke se det så meget. Jeg kan ikke så godt lide det. Det er ligesom space. Pink! Jeg har den her pink. Jeg bliver bare ved med at prøve alle mulige. Jeg har den her pink. Men man kan ikke se den. Og jeg har den her lille. Man kan heller ikke se den. Så de der... Jeg ved ikke, om vi har sagt det i videoen, men vi vil gerne nå 5.000 subscribers inden for 2025. Ja, og min mor vil ikke, og min far og mor, og min mor laver ikke så meget. De laver ikke subscribers mere, tror jeg. Men Okay. please give this a big thumbs up. Okay, vi kan ikke selv, hvor mange gange vi har sagt det, så please skriv ned i kommentaren. Det er mange ting, jeg skal skrive ned i kommentaren. Okay, kom så, jeg er færdig. Men bare skriv alle Jeg er ting ned i færdig. kommentaren. Vi Jeg er elsker, færdig. vi elsker, at I skriver ting ned i Jeg er færdig. kommentaren, så ja, I må meget gerne skrive dem. Og I skal ikke tro, Jeg at har det mere bliver sådan, makeup. fordi bare roligt, det gør det. Jeg har makeup mere. Jeg har mere makeup. Okay. Så nu, så siger vi bare tak, fordi I så med i den her video. Og husk at subscribe og give this video a big thumbs up. Okay, Og husk ikke at mere. skrive, hvor mange gange vi sagde, and give this video a big thumbs up. Og lige sige, at den her video er den bedste i verden. Ja, og skriv noget i kommentaren, fordi vi læser alle jeres kommentarer. Og skriv, hvorfor nogle videoer vi skal lave. Kom. Om vi skal lave Get Ready with D. Og så... Okay, vi er ikke lige nu. Okay, så vi ses. Tak fordi I så med. Og husk at subscribe til Familie Rasmus.